Hej mine kære venner, dette er et 33 video på 33 sprog, som jeg har lavet helt alene, kun ved hjælp af maskinoversættere, uden hjælp fra andre mennesker. For 13 år siden kendte jeg kun 3 sprog, russisk, engelsk og ukrainsk. Så begyndte jeg at udvikle min egen metode til at lære fremmede sprog, som jeg kalder dobrosprog. I dag kan jeg lytte til lydbøger, foredrag, nyheder og se talkshows og dokumentarfilm på mere end 20 sprog. Det tog mig 15 år at lære at lytte til mit første fremmedsprog, engelsk. Ved at bruge min metode i sin nuværende form, kan jeg inden for 3 måneder lære et sprog som tysk, fransk eller spansk, fra 0 til niveauet for at lytte til enkle lydbøger eller nyheder. I mine fremtidige videoer vil jeg tale om den praktiske anvendelse af mine idéer, men her vil jeg give dig et generelt overblik over, hvordan min metode er forskellig fra andre. Det vigtigste mål for sprogindlæring er lytteforståelse. Så snart du har lært at lytte til et sprog, selvom du formelt stopper med at lære det, kan du stadig lytte til det på din fritid med en MP3-afspiller eller se online videoer. I dette tilfælde vil du ikke kun aldrig nogensinde glemme sproget, men det vil fortsætte med at blive bedre, mens du lytter eller ser noget interessant. Hvis du vil lære at lytte til sprog, skal du kende 10.000vis af ord. Ingen tricks til at lytteforståelse kan hjælpe, medmindre du kender nok ord. Men at lære dem er ikke så svært som folk tror. Andre sprogindlæringsmetoder enten vælger et par hundrede ord og polerer dem til perfektion, mens de ignorerer alt andet, eller hævder at ord vil falde ind i din hukommelse i sig selv, fra passiv læsning eller lytning, selvom du ikke forsøger at studere dem med vilje. Min idé var at finde den gyldne middelvej mellem disse ekstremer. Du behøver at studere ord, men du skal gøre det effektivt. Du skal lære dem godt nok til at lytte, men du har ikke råd til den luksus at spille for meget tid på hvert ord. Hvis du ikke kan forstå det talte sprog, er der 2 mulige årsager. Enten er dit ordforråd for lille, eller din lytteoplevelse er ikke tilstrækkelig. I det første tilfælde skal du læse og lære flere ord. I det andet skal du lytte mere. For at skelne det første tilfælde fra det andet, har jeg opfundet en parameter, som jeg kalder OPU, ord pro ukendt, som er baseret på procentdelen af ukendte ord i teksten. I begyndelsen af at lære et sprog er min OPU normalt mellem 2 og 5. Når det når et niveau mellem 50 og 70, begynder jeg at lytte til mine første tekster. OPU også holder mig motiveret, fordi jeg altid kan kontrollere, om jeg gør fremskridt i min sprogindlæring. I begyndelsen af min læring af et sprog, lytter jeg kun til sange på ord fra talende ordbøger. Jeg laver ikke lytteøvelser, lytter ikke til forenklede tekster, lytter ikke mens jeg læser og gør ikke andre tricks. Hvis jeg ikke kender nok ord, så hjælper disse tricks ikke. Og hvis jeg kender nok ord, er tricks ikke nødvendige, og det giver ikke mening at spille tid på dem. Den eneste undtagelse herfra var sætninger på 2 sprog, men selv dette er ikke nødvendigt, og jeg lyttede til dem kun på nogle af mine sprog. Kedelige oplysninger er meget svære at huske. Nøglen til min metode er at læse rigtige interessante tekster og lære ord fra dem. Teksterne kan være alt hvad du vil. Bøger, aviser, sange, videnskabelige artikler, selv sociale medier. Alt hvad der er interessant for dig personligt. Til min sprogindlæring brugte jeg alt, inklusive film under tekster, litteraturværker, artikler på internettet, opslag på sociale medier osv. Og selv i dag, hvis du skriver mig en kommentar, vil jeg skrive noget og lære alle dine ord, som jeg ikke kender. Jo mere interessant teksterne er, desto bedre vil du huske de ord, som du tager ud af dem. Også hvis du læser om emnerne, som du finder interessante, får du ord, der er relevante for dine interesser.
Efter att jag har skrivit nu de nya ord studerar jag dem i de kommande flera dagar vid hjälp av mina egna memoriseringsmetoder. Detta är några element i min metod och jag vill fortälla er mig mer om det i mina senare videoer efter att jag har förklarat den generella filosofi för min metod. Jag huskar inte lista över farver, tal, månader eller enda alfabeter. Jag studerar kun tabeller och listor, enten när jag verkligen har brug för dem eller när jag vill organisera och förbättra den vin som jag allerede har insamlat vid att läsa. Jag gör inte någon skriftlig övelse. Jag skriver riktiga brev, kommentarer och meddelelser på sociala medier och webbställen. Jag gör det vid hjälp av online-översättare, grammatikregler och min egen erfaring, både genom läsning och lyssning. Jag plejer inte att studera grammatiska regler i starten. Först ska jag läsa ett litet häfte eller introduktionsartiklar på internetet. För du har fått nog erfaring med språket, vid grammatiken blir köligt, svårt att huska och extremt nedslående. Jag begynner allvarligt att läsa grammatik, när jag känner nästan alla orden i exemplen i grammatikböckerna. Hvis jag inte kan finna en god nog grammatikbok, så bruger jag lærebøger. Jag gör det också normalt på ett senare tidspunkt i min læring, när jag allerede känner de flesta ord i dem, så jag hurtigt kan läsa de förenklade texter, dialoger och exempler och kan koncentrera mig om grammatikreglerna. Jag lär inte ord från flashcards, notesböcker eller lista över almindelige ord, eller de ord jag har brug för. Här ska huskas och hållas friska i min hukommelse vid att läsa eller lyda till något riktigt och intressant. Jag håller inte lista över ord som jag en gång skrev ner och studerade. Hvis jag förstår betydningen av ett ord medan jag läser, så känner jag ordet. Hvis jag inte förstår betydningen av ordet, så känner jag inte ordet, selv om jag studerade det många gånger. I detta tillfälle skriver jag ordet ner och studerar det igen. Folk föreställer sig ofta att hvis de har brukt lite tid på ett ord, skulle ordet dem nu för deras insats, och selv om de har glömt det, bör de aldrig försöka att lära det igen. Denna hållning är meget forkert, fordi nogle ord, og ofte meget vigtige ord, som pronomen og prepositioner, bør læres flere gange. Jeg lærer ikke dialoger. I virkelige samtaler er evnen til at forstå andre mennesker og improvisere, baseret på et stort ordforråd, er vigtigere end evnen til at tale i perfekt memoriserede sætninger. Folk, der vil snakke med mig, har ikke læst dialogerne fra min lærebog, og vil ikke svare mig, som jeg forventer. Jeg har aldrig talt med nogen på de fleste af mine sprog, fordi jeg aldrig behøver at gøre det. Men jeg bruger alle mine sprog regelmæssigt til at læse og lytte. Jeg udvider mit ordforråd, og hvis jeg har brug for at tale dem, lærer jeg bare sætninger og ord, som jeg har brug for til mine første samtaler. Det vigtigste er, at jeg vil kunne forstå, hvad folk vil sige til mig, og at jeg har et tilstrækkeligt passivt ordforråd. Det bliver aktivt, hvis jeg begynder at bruge det. De fleste metoder er ikke egnede til alle niveauer af sprogindlæring. Efter at have læst en lærebog eller har gennemført et kursus på skolen, ved folk ofte ikke, hvad de skal gøre bagefter. Med min metode kan du lære et sprog fra 0 til et hvilket som helst ønsket niveau. Selv når jeg læser bøger på mit modersmål, skriver jeg ord og lærer ord ved hjælp af min metode. For min metode behøver du ikke bruge nogen penge, bortset fra at købe en pen og et papir. Du kan læse gratis tekster, lytte til sange og bruge ordbøger på internettet. Ofte er dette meget mere praktisk og nyttigt end dyre papirlærebøger og ordbøger. Du behøver ingen lærer, professor eller specielle websider til at bruge min metode. Det er bare spil af tid og penge. Hvis du vil perfektionere dit sprog, kan du bede modersmålspersoner om at kritisere dig, som jeg i mine videoer beder om at I kritisere mig. Alligevel kan du læse alle fakta om sproget i grammatikbøger og lærebøger.
och ett le å lude å vene seg til språket er noe som du alltid må gjøre deg selv. Det er bare umulig å undervise. I mine neste videoer vil jeg forklare hva er disse ideer i detaljer. Jeg vil tale om den generelle filosofi og spesifikke teknikker i min metode. Так, fordi du har sett videoen, vær vennlig å abonnere på min kanal og skrive dine kommentarer. Mange takk!